Hvordan var din dag? Min dag var god. Skulle du arbejde i går? Ja, jeg arbejdede hele dagen. Var du ude i går? Nej, jeg gik hjem efter arbejde. Stod du tidligt eller sent op i går? Jeg stod tidligt op. Spiste du morgenmad i går? Nej, jeg spiste ikke morgenmad. Hvad spiste du? Jeg spiste yoghurt og frugt. Lærte du noget i går? Ja, jeg lærte lidt dansk. Hvornår lærte du? Jeg lærte om eftermiddagen. Var du meget på mobilen i går? Ja, jeg læste mange beskeder. Skrev du til nogen? Ja, jeg skrev til en veninde. Var du ude i går? Ja, jeg var ude om aftenen. Hvad lavede du udenfor? Jeg gik en tur. Var vejret behageligt? Ja, det var ikke koldt. Købte du noget i går? Ja, jeg var i butikken. Hvad købte du? Jeg købte brød og mælk. Havde du travlt i går? Nej, det var ikke stressende. Lavede du mad eller bestilte du? Jeg lavede mad selv. Hvad lavede du? En simpel grøntsagsret. Spiste du alene? Ja, jeg spiste alene. Hørte du musik i går? Ja, jeg hørte musik om aftenen. Hvilken musik hørte du? Jeg hørte rolig musik. Så du tv i går? Nej, jeg så ikke tv. Hvad gjorde du i stedet? Jeg læste. Var du træt i går? Ja, jeg var træt om aftenen. Gik du tidligt i seng? Ja, omkring 10:00. Sov du godt? Ja, jeg sov godt. Var du tilfreds i går? Ja, egentlig. Var der noget dejligt i går? Ja, gåturen var dejlig. Var der noget svært? Nej, ikke noget særligt. Var det en god dag for dig? Ja, det var en behagelig dag. Var du træt om aftenen? Ja, jeg var meget træt. Hvornår gik du i seng? Allerede omkring 10:00. Spiste du noget tidligt i går? Ja, jeg spiste en lille morgenmad. Hvad gjorde du først om morgenen? Jeg stod op og lavede kaffe. Spiste du noget varmt til frokost i går? Ja, jeg spiste varmt. Spiste du alene? Ja, jeg var alene. Lavede du maden selv? Ja, jeg lavede den hurtigt. Smagte det dig? Ja, det var fint. Drak du nok i går? Ja, jeg drak meget vand. Var du kort ude i går? Ja, om eftermiddagen. Hvad lavede du udenfor? Jeg løb lidt. Var du alene eller med nogen? Jeg var alene. Havde du tid til at tænke i går? Ja, lidt. Hvad tænkte du på? På mit arbejde og næste uge. Satte du dig et mål? Ja, jeg vil gå tidligere i seng. Skrev du noter? Ja, jeg skrev noget ned. Så du noget nyt i går? Ja, jeg så en serie. Kunne du lide serien? Ja, den var spændende. Grinede du undervejs? Ja, jeg grinede et par gange. Var du meget på mobilen? Nej, jeg var ikke på mobilen. Læste du nyheder? Nej, jeg læste ingen nyheder. Så du nogen i går? Nej, jeg så ingen. Var du alene hjemme? Ja, jeg var alene hele aftenen. Ledte du efter noget i går? Ja, jeg ledte efter mine høretelefoner. Fandt du dem? Ja, jeg fandt dem. Hvor var dine høretelefoner? De lå på bordet. Ryddede du op i går? Ja, jeg ryddede op. Lukkede du frisk luft ind? Ja, jeg åbnede vinduet. Hørte du musik? Ja, jeg hørte stille musik. Lærte du noget i går? Ja, jeg lærte nye ord på dansk. Talte du meget? Nej, jeg talte kun lidt. Skrev du noget? Ja, en kort besked. Var du ude at handle i går? Ja, jeg var kort i butikken. Hvad købte du? Jeg købte brød og frugt. Var der mange mennesker? Ja, der var ret fyldt. Måtte du vente? Ja, jeg måtte vente et par minutter. Brugte du penge i går? Ja, men ikke meget. Forberedte du dine ting? Ja, til næste dag. Startede du arbejdet til tiden? Ja, jeg startede helt præcist. Og stoppede du til tiden? Ja, det gjorde jeg. Var din dag kort eller lang? Den var ret kort. Glemte du noget? Nej, jeg glemte ikke noget. Hjalp du nogen?
Nej, jeg hjalp ingen. Sad du udenfor? Ja, jeg sad kort på en bænk. Var der stille der? Ja, meget stille. Nød du aftenen? Ja, det gjorde jeg. Var du tilfreds til sidst? Ja, jeg var tilfreds. Sov du roligt ind? Ja, jeg sov godt. Hvordan var din morgen i dag? Min morgen var rolig. Stod du op til tiden i dag? Ja, jeg stod op til tiden. Har du spist morgenmad i dag? Ja, jeg har spist morgenmad i dag. Hvad spiste du til morgenmad? Til morgenmad spiste jeg brød. Drak du kaffe i dag? Ja, jeg drak kaffe i dag. Hvordan kom du på arbejde i dag? Jeg tog toget på arbejde i dag. Var toget fyldt i dag? Ja, toget var fyldt i dag. Havde du stress i dag? Nej, jeg havde ikke stress i dag. Var du i godt humør i dag? Ja, jeg var i godt humør i dag. Har du arbejdet i dag? Ja, jeg har arbejdet i dag. Hvad lavede du på arbejdet i dag? På arbejdet har jeg organiseret meget. Holdt du en pause i dag? Ja, jeg holdt en pause i dag. Var pausen kort eller lang? Pausen var kort. Har du spist frokost i dag? Ja, jeg har spist frokost i dag. Hvad spiste du til frokost? Til frokost der spiste jeg ris. Har du drukket nok vand i dag? Ja, jeg har drukket nok vand i dag. Har du mødt nogen i dag? Nej, jeg har ikke mødt nogen i dag. Har du talt med nogen i dag? Ja, jeg talte med en kollega i dag. Hvad taler du om i dag? Jeg talte om arbejdet i dag. Har du lært noget i dag? Ja, jeg har lært noget i dag. Hvad lærte du i dag? Jeg lærte nye ord i dag. Skrev du de nye ord ned? Ja, jeg skrev de nye ord ned. Har du hørt musik i dag? Ja, jeg har hørt musik i dag. Hvilken musik hørte du i dag? Jeg har hørt rolig musik i dag. Har du været udenfor i dag? Ja, jeg var udenfor i dag. Hvad lavede du udenfor? Udenfor gik jeg en kort tur. Var vejret godt i dag? Ja, vejret var godt i dag. Har du købt noget i dag? Ja, jeg har købt noget i dag. Hvad købte du? Jeg købte brød i dag. Var butikken fyldt i dag? Ja, butikken var fyldt i dag. Skulle du vente i butikken? Ja, jeg skulle vente i butikken. Har du brugt penge i dag? Ja, jeg har brugt penge i dag. Har du ryddet op i dag? Ja, jeg har ryddet op i dag. Har du lagt noget på plads i dag? Ja, jeg lagde noget på plads i dag. Har du fået frisk luft i dag? Ja, jeg har fået frisk luft i dag. Har du tænkt meget i dag? Nej, jeg har ikke tænkt meget i dag. Har du planlagt noget i dag? Ja, jeg har planlagt noget i dag. Hvad har du planlagt i dag? Jeg planlagde morgendagen i dag. Følte du dig træt i dag? Ja, jeg følte mig træt i dag. Gik du tidligt hjem i dag? Ja, jeg gik tidligt hjem i dag. Lavede du noget i aften? Ja, jeg læste i aften. Sov du godt i nat? Ja, jeg sov godt i nat. Var din morgen stressende i dag? Nej, min morgen var ikke stressende i dag. Stod du sent op i dag? Nej, jeg stod ikke sent op i dag. Har du spist morgenmad i dag? Ja, jeg har spist morgenmad i dag. Har du spist brød i dag? Nej, jeg har ikke spist brød i dag. Har du drukket te i dag? Ja, jeg har drukket te i dag. Gik du til fods i dag? Nej, jeg gik ikke til fods i dag. Tog du bussen i dag? Ja, jeg tog bussen i dag. Var bussen tom i dag? Nej, bussen var ikke tom i dag. Var du i godt humør i dag? Ja, jeg var i godt humør i dag. Havde du tid i dag? Nej, jeg havde ikke tid i dag. Har du arbejdet i dag? Ja, jeg har arbejdet i dag. Har du arbejdet længe i dag? Nej, jeg har ikke arbejdet længe i dag. Har du holdt pause i dag? Ja, jeg har holdt pause i dag. Var pausen kort i dag? Ja, pausen var kort i dag. Har du spist frokost i dag?
Nej, jeg har ikke spist frokost i dag. Har du drukket nok vand i dag? Ja, jeg har drukket nok vand i dag. Har du mødt nogen i dag? Nej, jeg har ikke mødt nogen i dag. Har du ringet til nogen i dag? Ja, jeg har ringet til min mor i dag. Var opkaldet kort i dag? Nej, opkaldet var ikke kort i dag. Har du lært noget i dag? Ja, jeg har lært noget i dag. Har du lært nye ord i dag? Ja, jeg har lært nye ord i dag. Har du skrevet ordene ned i dag? Nej, jeg har ikke skrevet ordene ned i dag. Har du hørt musik i dag? Ja, jeg har hørt musik i dag. Var musikken høj i dag? Nej, musikken var ikke høj i dag. Var du ude i dag? Ja, jeg var ude i dag. Var du ude længe i dag? Nej, jeg var ikke ude længe i dag. Har du købt noget i dag? Ja, jeg har købt noget i dag. Har du købt frugt i dag? Nej, jeg har ikke købt frugt i dag. Var butikken fuld i dag? Ja, butikken var fuld i dag. Skulle du vente i dag? Ja, jeg skulle vente i dag. Har du brugt penge i dag? Nej, jeg har ikke brugt penge i dag. Har du ryddet op i dag? Ja, jeg har ryddet op i dag. Har du ryddet alt op i dag? Nej, jeg har ikke ryddet alt op i dag. Har du fået frisk luft i dag? Ja, jeg har fået frisk luft i dag. Har du tænkt meget i dag? Nej, jeg har ikke tænkt meget i dag. Har du planlagt noget i dag? Ja, jeg har planlagt noget i dag. Har du planlagt aftenen i dag? Nej, jeg har ikke planlagt aftenen i dag. Har du følt dig træt i dag? Ja, jeg har følt mig træt i dag. Faldt du tidligt i søvn i nat? Nej, jeg faldt ikke tidligt i søvn i nat. Har du sovet godt i nat? Ja, jeg har sovet godt i nat.